Jeg forestiller mig, at elektriciteten er levende og intelligent. Og at menneskets forhold til elektriciteten er det samme forhold, som bakterier har til mennesket. Altså at vi lever i en eller anden form for symbiose med elektriciteten. Jeg forestiller mig ledninger, der løber gennem væggene og under vandet i kabler og under jorden og i biler. Og jeg forestiller mig, at de er en slags nervetråde, som er forbundet i en verdensomspændende intelligens og vilje, som vi ikke kan stoppe på nogen måde, som vi ikke har nogen kontrol over. Vi tænker, at vi kan slukke for kontakten, når vi ser en lampe, som er i stuen, i dagligstuen. Vi tænker, intelligensen har ikke noget med elektriciteten at gøre. Elektriciteten er noget, som vi selv skaber, og noget, som vi bare kan gå hen og slukke for. Men der er ingen af os, der kan slukke for al elektriciteten. Ledningerne, der løber under jorden og i kabler og så videre, tænker jeg på som nervetråde. Så er der den binære intelligens, som vi kalder den, og som vi har store forhåbninger til, måske en dag skal vise tegn på intelligens, tænker vi. At vi taler om neurale netværk. Vi taler om, at vi skal videreudvikle computerne. Men sådan som jeg forestiller mig det, der opretholder vi den allerede som en intelligens. Vi sidder foran skærmene, giver den liv. Vi transporterer mineraler til den, så den kan blive opbygget, så strukturen kan blive opbygget. Vi henter ting fra undergrunden i store maskiner, så vi kan fodre den, ligesom bakterierne henter mineraler, henter ilt, henter grundstoffer ind til vores krop. Ligesom bakterier nedbryder vores mad for at kunne transportere de rigtige stoffer hen til den grundstruktur, som mennesket har brug for at være menneske. Som I sikkert alle ved, er der kun 10% af de celler, vi har i kroppen, som er egentlige menneskeceller. Resten er mikrober, bakterier, vira, alt den slags ting. Men hvad betyder det så, at elektriciteten er levende og intelligent? At det er sådan en organisme, som vi lever i symbiose med? Det betyder, at den bare er én organisme, vi lever i symbiose med. Det, jeg taler imod, det er at afskære mennesket fra omverdenen. Det, jeg taler imod, er at afskære os fra træerne. At tænke på os som to adskilte organismer. Jeg kan ikke trække vejret, uden at der står et træ ved siden af mig.
Jeg har brug for de ting, som træet producerer, for at kunne trække vejret. Jeg vil hellere se på det som et organ, der er uden for mig selv, end noget, jeg er adskilt fra. På en måde siger det sig selv, men det er som om, at vi glemmer det hele tiden. Jeg har også brug for vand. Kaffe har jeg ikke så meget brug for, men det drikker jeg alligevel. Måske fordi kaffen har en vilje i sig selv, en overlevelsestrang. I 2002 var der et afgørende tidspunkt for mig. Det var, at jeg gik på Nørrebro en aften, jeg kan tydeligt huske det. På Sankt Hans Torv, hvor der er en kirke, og der over kirken, eller i kirketårnet, er der et ur. Og jeg boede i nærheden på Poppelgade og sneg mig ud. Og jeg kiggede op mod uret, fordi det slog. Tidspunktet kan jeg ikke huske. Men det slog, og så kiggede jeg på uret, og bagved var månen, og der skete den her fordobling af ureskiven og måneskiven. Og af en eller anden grund satte det en tanke i gang. Det var på et tidspunkt, hvor jeg tænkte meget over krig og over den nye regering, der var kommet året før. Og jeg tænkte, at mennesket, hvis man kan forveksle uret og ureskiven og måneskiven, så kan man også forveksle alt muligt andet. Og det var ikke sådan, jeg tænkte, men det tænker jeg lige nu, at det er det, der må have sat tanken i gang, om at mennesket muligvis var en sygdom, at jeg, da jeg havde set det billede for mig, da jeg havde hørt klokken, så jeg for mig, hvordan byerne de spreder sig ved floder, indoptager, indsnævrer floderne. De æder landskabet op, så der kun er mursten og mennesketanker tilbage. Jeg havde følelsen af at kunne gå rundt i andre menneskers tanker. Alt var planlagt, fortovet, vejene, bygningerne, alt var tænkt. Alt, jeg gik rundt i, var et udtryk for en manifesteret hjerne. Og jeg tænkte, hvad nu hvis mennesket er en sygdom? Har en kraftcelle, som sætter metastaser, ikke den samme trang til at overleve, hvis den har en bevidsthed, det forestiller mig på det tidspunkt, hvis den har bevidsthed, har den så ikke nogle værdier, der bekræfter dens overlevelsesevner, sådan at kraftcellen tænker, det er godt at formere sig. Det er godt at sætte metastaser, det er godt at blive større. Jeg må leve af den her vært, jeg er på. Og jeg kan leve uden at tage hensyn til andre end mig selv. Sådan kunne jeg forestille mig, at en svulst tænkte. Og jeg tænkte, hvad nu hvis mennesket er sådan en svulst på jorden, som æder diversiteten op, artsdiversiteten, plante- og dyrelivet op, uanset hvor det kommer, som er utrolig overlevelsesdygtigt, som siger til sig selv, kærlighed er godt. Det er godt at være forelsket, det er godt at elske hinanden, det er godt at sætte børn i verden. Men alt det, tænkte jeg, er måske nogle værdier, der bare bekræfter sygdommen. Bekræfter sygdommens overlevelsestrang. Det er godt at skrive poesi. Det er godt at tage på højskole og udvikle sig. Blive klogere og dygtigere. Få en uddannelse, så vi kan beskytte vores børn og beskytte vores liv. Og beskytte menneskets overlevelse.
Og vi lever vel i en eller anden form for symbiose med jorden og vores omgivende verden og træerne, planterne, hinanden, bakterierne, edderkopperne. Og hvordan kan vi adskille os selv fra dem? Det kan vi ikke, fordi vi hele tiden, der er en strøm, der går mellem os og omverdenen. Vi kender ikke vores vilje. Der er bakterier, der kun er interesseret i at overleve, som bor i vores krop, men som har brug for at formere sig i andre kroppe. Og for at komme derhen, har de en vilje, som styrer det, vi kalder os eller jeg. Al den snak, der var om fri vilje, al den spekulation, der var det, vil vise sig at være bakteriers lyster og begær. Men det er svært at tale om de her ting, og det er svært at skrive om de ting, fordi at vi har et sprog, der er bygget op omkring nogle andre forestillinger. Omkring et jeg, for eksempel. Så derfor vil jeg bevæge mig videre. Jeg tænker, at det er bedre at tale som den tomme mængde. Som en tom mængde. Som en form, måske, der er midlertidigt afgrænset eller begrebsligt gjort. Jeg forestiller mig, at den tomme mængde må acceptere, at den er ø. At ø må acceptere, at den er den tomme mængde. At det er ø, der går og driver. At ø, der står og skriver. Det er ø, der pludselig rimer på en talestol. Eller trækker en telefon op og siger, Vesten synker som piledige på Amazonas hud. Ø høster folket. Jeg tænker, at det er et bedre udgangspunkt, end at tale med usandfærdige begreber. I hvert fald er det det, der er mit eksperiment. Ø er kaninen, der bor i en hule, drøvtyggeren. Ø har vel lov at tage en lur i græsset. Ø er diversiteten. Lad ø stræbe efter ø, så mange forskellige planter og dyr, så mange kulturer, så mange guder. Ø skal ikke tage noget, uden at give noget. Tanken ved kirken affødt grundlaget for de bøger, jeg har skrevet siden. Der er tre grundtanker, som har været helt afgørende. Den ene er, at mennesket er en sygdom, der først nu begynder at forstå, at den er en sygdom. Med hvad det har implikationer, er at forstå omverdenen som del af samme krop. Den næste grundtanke er, alt er i alle på én gang. I starten læste jeg det hos Gunnar Björling, men misforstod det. Han siger, alt er i alle et øjeblik. Men siden har det sat sig fast, og det har været en tanke, jeg har forfulgt i alle dens afskygninger. Den tredje grundtanke er, at enhver tanke må medføre en leveregel for at være interessant. At skriften ikke bare er sig selv, men at skriften må være lige så forbundet, som ø er til omverdenen.
Jeg tænker på skriften, at der er det særlige ved den, at den behøver lys og elektricitet i det mindste. Vi kan godt synge vores sange i nattens mørke. Vi kan tænke og drømme. Men det er besværligt at skrive, når der er slukket lys og solen er gået ned. Skriften hænger sammen med, at vi har stjålet ilden fra guderne, tænker jeg. At den er en forbrydelse. Ligesom tyveriet af ilden er en forbrydelse. Som sætter os i en herskerposition, vi kan fortrænge mørket. Vi behøver ikke at tænke på den daglige gænge, at solen går ned, og solen står op, og indretter vores aktiviteter efter det. Vi behøver ikke at tænke, at vi skal give noget, hver gang vi tager noget. Den kontinuitet, der ligger i det cirkulære, har vi glemt eller ignoreret, da vi begyndte at sidde med et bål og stege rotter. Eller medskabninger af alle mulige andre arter. Ø kommunikerer gennem mennesker og dyr. Det værste ved skriften er, som sagt, at den kræver lys. Ø vil skrive i mørket, konkluderer jeg. Dø ø, dø ø. Middelklasse 2 ligger i Øs hvide sofa og oser. Middelklasse 2 lever i skam, som middelklasse 2 går ø videre. Det er så indlysende, at planterne vinker med gevæksterne, Øs lille økoflipper. Tag fantasterne på de bløde taster. Ø er et koøje på Olfert Fischer. Ø er det mest enkle greb. 10 løfter mere end en. Hvilke signalstoffer transporterer ø i øs rødder? Hvilken bevidsthed lader det lille barn gynge mellem køn? Ø kan bedst lide at være på den tørre side af vandet. Ø gransker sig selv, men finder kun en kanin på en forladt golfbane. Hvilken bevidsthed lader en lille pige gynge på en gren af sit kønsorgan? Ø lægger sine trusser på pengepoetens værelse som et bogmærke i fremtidens blade. Ø er en have i nå, hvor digteren puster sine børn ud som en mundruer. Kødædere, hvorfor vil ø dræbe og udpine markerne? Kødædere, hvorfor giver ø havet en lussing? Ø samles på øen, ø løber ud i sandet og fanger kaniner i øs huller. Men ø lyver. Nydansk selvmord. Skal ø snakke rent blod? Hvad er rent blod? Hvad er rent blod, ø? Kan se ø. Valhalla Uakba. Ø er en bakterie i bødlens krop, når ø halshugger amerikanske journalister. Øs elskede Cassandra. Det er en ret binær situation.
Ø er i Möbius, når Ø flytter med til Isocen, til Tahiti. Ø er i Möbius. Ø tegner den dobbeltkønnede Soluna. Ø er kejser, kejserinden. Ø er uendeligheden, som en græshoppe, der synger. Planternes håndflader, flade. Den blinde viking synger i nys. Gader synger. Alt er ensomhed her for ø. Alt er ensomhed her for ø. Ø sover i helvedeshullet 10 meter over jorden på et skelet af jern og armeret beton, mens betonfugle flyver omkring som øs organer. Haha. Elektriciteten er hjernen bag hjernen. Haha. Ø lægger æg under jordkloget, som løg tegner de myeste linjer over administrationens kupler. Da Ø kom til Indien, sagde Ø, "It's not very rainy on the Iranian railway." Ø er stoffet. Ø er forkønnet. Forfædrene og formøderne, der ruller over de gyldne bakker i seksuel enhed. Ø var optaget af en slangekult, der blev skåret igennem med de 10.000 knive. Ø er stilheden og tiden, der aldrig eksisterede. Ø er åndedrættet. Og det, der var før, det noget, som blev til intet, som Ø læser i Dao. Tak skal I have.